hest, havde han sagt. Helt uge. Ja. Åh, satan. Nå, men så må vi se, hvor cool du er i hovedet. Det er en masse god musik. Ja. Vi ses. Ja, det gør vi. Krydser fingre for tørvejr. Husk, ja, det er rart. Ja. Og så går vi. Ja. Kom så. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal sætte kameraet tættere på, så vi kan se noget, fordi lige nu der er det bare ligesom sidst med sådan et halvmørkt hul. Fordi I tager jo alt lyset. Nå, det er også lige meget. Okay, mor, jeg tror godt, vi bare kan sætte billedet op. Og træne det. Det er fint nok. Ja. Og jeg tror ikke, det er til at sætte op, imens hun er der. Hun spiser det af det. Ja, så spis nogle træer. Hvor synd, at du lige har taget med. Undskyld. Nej. Du skal vende den vej. Nej. Sådan. Yes. Hus. Ja. Må du sige, hvis jeg skal op og have noget mere. Jeg ved ikke, om jeg kan høre op eller andet. Det er bare at gå ud, eller sådan. Ja, det er bare, jeg holder. Jeg holder her. Så det ikke slasker i hovedet på dig. Altså, jeg tænker sådan lidt, at hvis det er, så kan vi jo prøve først, hvor, altså, det er bare hvor jeg står her i det, ikke? Ja. Og så kan vi jo prøve senere, hvor jeg går. Så kan vi jo have det. Der skal jeg så gøre det svært. Og så bare lige lade den stå selv i skraldespånd og sådan noget. Hvad? Jo.
køre hånden ned ad benet, eller?
hvor du vil vælge med mørkt? Ja, det er det der med skole. Nu er jeg bare til at starte med bare at prøve at skrive. Nej, det er da også vigtigt, at man kan løbe. Ja, ja, men det kan man jo, men det skal jo være et spørgsmål om, at hun selvfølgelig ikke har noget med, at den kommer bag os. Ja, det er selvfølgelig meget smart, at hun kan mærke det. Ja, jeg kan da godt mærke, at jeg har lidt lyst til at få et lygtegrav væk lidt. Ja, det var ikke så smart, at det er sådan smart, at I kan stå på siden. Nej, jeg siger, at så vi kan Det kan også være, at hun bare tager lov og slå og slå ved, at vi ikke laver så meget fokus. ja, men vi lavede så meget sidst. Ja, vi har jo tæt bil, det er fint. Jeg kan godt prøve at lukke døren og se, om det er jo lidt mere kraftigt, når det bare bliver derinde. Ja. Jeg prøver at lukke døren. Ja. Vi kan godt komme herhen, hvis vi synes, det er rart. Eller sådan. Hvis det er. Reagerer hun på det? Nej, overhovedet ikke. Ja, fjern presset igen. Jeg prøver bare at åbne det igen. Jeg tror mere, det er det der med, at den åbner og lukker, der ligesom er udfordringen for det. Hun er bare også fuld af bange. Hun kigger lige og så også lige herovre. Hun er fuldstændig ligeglad. Men alt det... Hun er helt ligeglad. Nej, det var hun så. Ja, ja.
lukket den her. Har de været ude at køre endnu, eller nej? Vi har lukket den her først. Det kan man gjort, bare kørt med lukket. Det er nok lige farligt. Det må vi ikke gøre. Det gør hun. Ja, det er faktisk det. Hun er så sød, hun er helt vildt. Men er det her ikke fint presser at have på hende, og så ligesom bare lade hende stå? Jo, det er nok presset. Skal jeg slukke bilen for at ændre lyden, eller? Det var smart, hvis nu vi havde sådan en ligesom Uni eller Rosemilla nu, hvor der er den der, hvor der sad rumisen, så der er kryben, ikke? Ja. Vi har bare givet hende hendes mad nu. Ja, jeg gider altså ikke give hende en spand, fordi det bliver for... Så, ja. Ikke slet, nej. Det var ikke godt, det er. Hvad vil du gøre der? Ja, jeg tror også, at de fleste heste, hvis de står inde i en trailer, når man så løser bagved, så får de ud. Kom. Det er lige, de bliver løbet. Hallo. Prøv. Jeg kan godt få det lukket. Ind og åbne døren. Ja, kom så. Ja. Vil jeg være der? Ja. Synes jeg. Det er lidt irriterende. Hvad? Hallo. Jeg tror, den bliver træt af at stå derinde. Den har lige stået lige så fint og spist lidt. Kom så. Kom. Ikke engang inde. Så modighed lønner sig. Det kan jeg mærke, det skal være masser af i dag. Ja. Der har du ikke noget. Hvad? Der har du ikke. Nu er vi. Modighed lige nu. Det er irriterende. Vi har ikke prøvet med Gomi endnu. Det er fordi, vi
lunket, men det er bare iskoldt. Ja, du er dygtig. Du er dygtig. Så dygtig. Skal jeg holde med til på sommerferien? Nej. Efter lidt til den er stabil. Ja, vi kan starte med at bare køre ned og få undervisningen af Martin, og så køre dermed. Så man ikke starter ud med 1,5 time. Så, men det er da flot. Det er da mega fremskridt. Det må man sige, det er flot. Det der med, at vi holder det roligt. Ja, nu mangler jeg har sagt til hende, hun ikke må ryge tur, så forsikringspapiren er det sidste, vi mangler. Så har vi fået Så må hun styr på den. Nu tager hun godt sende mig afsted. Ja, ja. Så du ikke får en erstatningssag for at ødelægge haverne i det lokale sommerhusområde. Ja, ja, de fik en lang sludder med malerkurset på Cecilie og Sarah i Jørgen. Michael og Harder, ja. Han havde hørt de vilde historier om de her filmer, så havde jeg været rundt. Og fanden også lidt ikke sket noget, men den havde været i en eller anden mose og stået i til byen. Og det var for heldigt. Vi så også den der låne. Efter en, når man kører dernede ad vandet, så går hele klokken efter en, så når vi kører den her vej, kommer de galopperende der vej igen. Det er sådan rigtig, selskabsstopstøjer. Total lemminger. Ja. Hvad, har I ferie nu, eller hvad? Nej. Så skal vi vaske hele ugen, eller alle stallerne nu. Ja. Og så når det bliver godt vejr, holder vi ferie. Det lyder fornuftigt. Altså, jeg synes ikke, vi skal lægge mere pres på hende. Jeg synes, det er fint, at hun så er gået ind igen. Altså, Ja, hun står her. altså hun er ikke helt... Hun står ikke og slapper af. Bare gerne gå for. Hun fik ikke kørt hende op, og der er løbet heste rundt om hende. Ej, det kan jeg så godt forstå. Jo, det er fint nok jo, og det kommer det til at være, også når hun er til stævner jo. Ikke? Og så er det meget rart, at det der med, at det er fair nok. Og sådan vil jeg også have det, når vi er ude til stævner, og det er fair nok, hvis hun ikke går op første gang. Altså, hvis der er et eller andet, bare hun går op, altså uden at det skal blive et slagsmål, ikke? For det var jo lige også at få fokus og vende hende rundt og gå den gode vej op, ikke? Ej, jeg synes, du kan godt være super stolt. Ja, for man kan jo se, at hun lytter stadigvæk jo ikke, men det skal hun jo også jo ikke, hun står i en trailer. Jeg er ikke bare stolt af det. Mega vigtigt. Det er, for man kan jo sige, hvis hun stod sammen med en eller anden, ikke, at de kunne stå der. Altså. Men vi må lige høre hende, hvordan vi gør i forhold til... Ja, det skal være dig, der tager hende ud, når hun går ud den her gang. Det er bare så, vi er forberedt på det. Altså det der med, hvordan vi gør det med bumpen og sådan noget, ikke? For ulempen ved det, så snart vi sætter bumpen op, det er det der med at flygte. Det forsvinder fra hende. Ja, så er hun lige blevet. Det kan godt være, hun ikke er tryg med. Ja. Nu galopperer de herude igen, det er bare sådan. Jamen, jeg går bare ud med hende. Okay. Super fint, Tina. Det var en rigtig god nedgang.